og velkommen til. Her er Noel Christensen fra eRoost.dk, og i dag har vi fornøjelsen af at unboxe et par headsets fra Sennheiser. Sennheiser er nok ikke specielt kendt for deres gamer headsets, men det har de sådan den seneste tid forsøgt at lave om på, og med den her nye gameserie, så ser det faktisk rigtig interessant ud. Der findes to modeller, som vi begge to kommer til at unboxe. Der findes den, der hedder Zero, og den, der hedder One. Zero-modellen har samme klapelige, hvad hedder det, eller kan klappe sammen, og der er en lille smule omkring lyden på den, lidt mindre ørebøffer, hvor One er den store model, nogle faste, store ørebøffer. Stadig over-ear på den her, men en smule mindre. Vi kommer til at pakke dem ud hver for sig, så vi lægger lige den her side i første omgang og kigger på Zero-modellen. Zero-modellen er den dyreste high-end, koster 1950 kroner vejledende fra Sennheiser, hvor den anden koster 1800 kroner. Så man kan sige, at det er begge to headsets lige omkring de 2000 kroner. Så det er forholdsvis dyrt, men man kan sige, at Sennheiser er også kendt for virkelig høj kvalitet. Her om bagpå kan man se lidt omkring opbygningen af headsettet. Som sagt, serien hedder Game, så det er selvfølgelig velegnet til gameren med en mikrofon. Her kan man se lidt omkring hvad skal man sige, frekvens, at det går over hovedet, 3 meter ledning, 2 mini jackstik, og det vejer 312 gram. Sammenligner vi med den store model her, så kan den lidt mere på frekvenssiden, starter lidt højere op, men går også højere op. Det er stadigvæk der går over hovedet, 3 meter kabel, 2 mini jackstik, og så vejer det så 300 gram. Så det er faktisk en smule lettere det her, man kan så til gengæld ikke klappe sammen. Vi starter med Zero-modellen her, prøv at pakke den op. Om muligt. Der var lige sådan en her brille. Så tror jeg, det lykkes. Det er det, ligger til hylderne klar. En fin æske her, som man også kan transportere helt til det. Opbevare i, for den sags skyld. Naturligvis Sennheiser logo. Og her finder man selve headsetet. Nu skal vi lige smide det her væk. Og som I kan se, så ligger det allerede foldet sammen, så det fylder ikke ret meget, hvis man skal transportere det. Så kan man lige folde det ud. Og så har man mulighed for at justere headsetet i størrelsen ganske meget, vil jeg sige, her på selve bøjlen. Bøjlen, den har en blød polstring her øverst. En plastbøjle. Indvendigt er det også plast, altså ikke metal. Og så alligevel. Ej, der er vist en metalkerne af en eller anden art. Ørebøfferen kan som sagt vippes og drejes. Her på siden har du en volumenkontrol. Du har en mikrofon her. Som du sidder og trykker tæt på. Det var ikke sådan lige at få af. Sådan der. En mikrofon her, som kan justeres ind og ud. Rimelig gummelastisk. I en god kvalitet. Den kan i hvert fald tåle lidt. Og når du sætter den her op, så muter den. Det kan man se her, og man kan høre en lille kliklyd, når man gør det. Som I kan se og fornemme sikkert, så er det nogle rimelig store hørebøffer, så det er et headset til også til folk med store ører for den sags skyld, men som sagt over ear, så du får så vil lukke lyden godt ind i ørerne, kan man sige. Og den bløde pude her sørger for at mindst muligt lyd slipper ud igen. Der er 3 meter kabel. Og tilslutning skal vi helt almindelig mini jackstik. Det vil så også sige, at hvis man har en iPhone eller en bærbar computer kun med et stik, så er det altså ikke de headset, man bruger. Det her det er til en PC eller en Mac for den sags skyld, med både mikrofon og hovedtelefonstik. Ellers så får man kun udnyttet en af dine. Det var Zero-modellen. Lad os prøve at kigge på den, der hedder One, som er den lidt billigere udgave, men med lidt større faste ørebøffer.
Sådan der. Der er ikke så meget ekstra i kasserne, kan man sige. Der er et headset. Den var der så også lige en transportkasse. Det var faktisk det. Headsetet her. Ja, tager man det andet. Til sammenligning, så minder de jo sådan set rimelig meget om hinanden. Man kan selvfølgelig godt se, at den her den har velure i stedet for, for det her skind. Og den har velure puder, som måske er en lille smule større. Og kan så ikke pakkes sammen, så man kan sige, der er 100 kroners forskel. Og forskellen er egentlig bare, at det her det er nok mere til hjemmebrug, og det her det er til brug på farten. Hvis du tager de to, og sådan lige rører ved dem, så ved jeg ikke. Det kommer selvfølgelig an på, hvad man mest er til, men jeg vil sige, den her med hvad hedder det, med skin på, den virker da lidt mere lækker end velure. Det kan så godt være, at den her den er rar at bruge i længere tid. Men vi lægger lige Zero-modellen til side og kigger på den, der hedder One. Nøjagtigt som den anden har den volumenkontrol her på siden. Den har stadig mulighed for at justere ørebøffer for en lille smule. Ikke meget dog, bare så det lige følger hovedet. Samme mikrofon, som muter, når du trækker den op, siger en lille kliklyd, kan også justeres ind og ud. Og har selvfølgelig vindbeskyttelse og så videre. Bøffer er en rimelig størrelse. En blød polstring her oppe i toppen. Og ligeledes mulighed for at justere ganske meget, så det passer på et hvert hoved. Tilslutning, præcis som den anden, 3 meter kabel, og tilslutning via helt almindelig mini-jack-stik, både til mikrofon og ind til lyd. Så det er til PC-brug. Der kommer naturligvis et par anmeldelser af de to headsets på eRoos.dk, og så skal du have tak for at du så med. Hej!